Når vandet er blevet fordampet, stiger det til vejrs. Det sker her på tegningen. Temperaturen bliver lavere, når man kommer længere op. Derfor kan luften indeholde mindre vanddamp, som det ses på denne figur. Når temperaturen bliver lavere, så er det maksimale vanddampindhold også lavere. Det er den blå linje her. Derfor fortættes vandet. Dette ses som skyer på himlen. Der begynder at blive dannet dråber, når man når dugpunkttemperaturen. Det er den temperatur, hvor det aktuelle vanddampindhold og det maksimale vanddampindhold det er det samme. Så derfor er den relativt på 100%. Ja, tager man udgangspunkt i den her graf, så kan man se, at hvis vanddampsindholdet er 10 gram per kubikmeter, så er dugspunkttemperaturen cirka ved 11 grader. Når vanddampet nu bliver yderligere afkølet fra det her, så bliver den aktuelle luftfugtighed i vanddampen mindre, fordi den maksimale luftfugtighed også bliver mindre, og den aktuelle luftfugtighed kan ikke være højere end den maksimale luftfugtighed. Når det sker, så dannes der dråber, og de bliver så tunge, at skyerne ikke kan holde på dem længere, og så sker der nedbør, som man kan se her.